perspektiv, der kan det virke vildt at bruge den slags midler, men rent faktisk så ville de måske koste mere, hvis de bare fik lov at løbe ud af den her kriminelle tangent, som de var en del af. Men sådan rent socialt og hvordan man som individ kan betragte det, så er det en rigtig, rigtig høj pris, man betaler for at komme på den her gratis betalte ferie osv. Og jeg tror, hvis man bliver stillet over for den udsigt og skal de her ting igennem, inden man kan få sådan en gratis ferie, så tror jeg alligevel rigtig mange unge mennesker, som jeg, vil sige nej tak til det tilbud. Fordi det er en rigtig, rigtig høj pris, man betaler. Og jeg tror ikke, der er nogen, som er på den type ophold, som har en familie, de vil savne, for eksempel, eller nogle venner, de vil savne, osv. De er et andet sted.